Rasmus Mogensen på højrefløjen, og så ind på stregen er Mads Brun Thørsen blevet klar igen efter at have døjet med en del skader. God start for... Nej, så ryger den med sanden ind, den der. Det var da et helt grotesk mål. Og altså 1-0 til Skovbakken. Det er Santos igen. Nej. Det er måske det værste straffekast i denne turnering. Ja, det